Godt, vi sidder her, og som vi kan se her, så er det Philip, der kører. Tobias han sidder med åben dør der, jeg sidder uden sikkerhedssel, kan I mærke. Så Rasmus Emil sidder med åben dør der. Nu er det, vi skal have lidt lys udefra, hvis nu Philip han vælger at lade være med at køre for hurtigt, mens jeg kravler ud her. Så kan vi se her. Så er der kraft. Tænk, der er lige en kondensator. Kan vi se Emil der? Ja, det er meget spændende. Der er bil der i hvert fald. Altså, man kan se lidt mere bil her. Se mig. Hej så. Yes, det er så det, vi laver i Sverige. Udover, vi skal dermed senere. Det bliver også meget sjovt. Vi kan lige kigge på Philip her. Hvad vi laver i Sverige? Jeg kan se Philip, han kan gå ud. Altså, han kommer hjem og sidder til os. Der kom grene. I massevis. Nå, vi hopper ud igen. Ja, det er Sverige i en nødskal, det her. Der er set Tobias derovre. Og så kan man se lidt mere træer her. Træer. Jeg kan ikke lade, hvordan fanden Tobias kommer ind der. Det kan vi ikke. Raise your fist for anger fist! Nu er vi klar. Tre, to, en.
og ned fra den her, så kørte vi videre og gled ud her, hvorefter der så blev rettet mere eller mindre op. Der står 2 tosser. Rettet op. Der var faktisk ud over kanten her, så fik man rettet op, kom helt ud der, og så er vi faktisk, hvis man kigger godt efter, så er vi faktisk helt ude i grøften igen her. Ja, ja. Sådan er det at være på tur med os.